December nærmer sig. Det betyder som bekendt jul, men for os i AIDS-fondet, der betyder det også en anden stor begivenhed, nemlig World AIDS Day, som ligger 1. december hvert år. Og vi har besluttet os for at tage lidt forskud på glæderne og sende lidt god energi ud til alle jer, der følger os på de forskellige sociale platforme her, og sende nogle gode nyheder ud til jer. Det vil vi gøre frem til World AIDS Day og også derefter frem mod jul. Og vi starter simpelthen i dag med den gode nyhed, som nogle af jer måske har bemærket, som handler om PrEP. PrEP, det er en HIV-forebyggende behandling, medicinsk HIV-forebyggende behandling, som kan forebygge, at man bliver smittet med HIV. Det er en fantastisk metode, som har gået sin sejrsgang over USA og flere europæiske lande, vi plejer at sammenligne os med. Og nu er vi endelig nået dertil i Danmark, at Sundhedsstyrelsen, den største sundhedsfaglige myndighed i Danmark, anbefaler, at Danmark indfører PrEP til en helt særlig målgruppe. Jeg har faktisk notatet fra Sundhedsstyrelsen lige her. Det er et notat, der fuldstændig detaljeret og utvetydigt beskriver, hvordan der er et kæmpe forebyggende potentiale i forhold til at tilbyde PrEP til høje risikogrupper, og der også er et stort samfundsøkonomisk potentiale i det. Vi kan simpelthen spare penge, masser af penge, hvis vi indfører PrEP i Danmark. Det kan vi, fordi det jo også er rigtig, rigtig dyrt at behandle HIV, når man først har fået det. Så hvis vi forebygger, som i alle mulige andre sundhedssammenhænge, hvis vi forebygger HIV, så er det også en stor samfundsøkonomisk gevinst. Det her, det har vi kæmpet for i AIDS-fondet i rigtig, rigtig lang tid. Derfor er det godt, at Sundhedsstyrelsens anbefaling nu ligger så klart og tydeligt. Det er så samtidig en klar opfordring til politikerne, fordi vi er ikke i mål endnu. Vi har ikke fået indført PrEP i Danmark endnu. Der skal politisk handling til. Det skal der på Christiansborg. Det skal der også ude i regionerne, hvor sundhedsøkonomien finder sted. Så i AIDS-fondet knokler vi nu videre, og det gør vi altså med Sundhedsstyrelsens klare anbefaling i ryggen. PrEP virker. Lad os få det indført i Danmark. Så kan Danmark, det er vores budskab, blive et af de første lande i verden, der helt stopper udbredelsen af HIV inden for vores egne grænser.